Hej alle sammen, og velkommen til en ny uge. Vi har lige taget hundehvalpene ud igen i dag. Og prøv lige at se, så modige de er blevet. Ja, skal I lige ud og udforske? Ja, det var godt. Ja, og Johannes var der. Og halerne de kører rundt. Ja, det er bare så spændende. Og lidt farligt stadigvæk, det er okay. Ja, altså hvor I udforsker. Bruger snuderne, hvad? Ja, det gør I da. Ja, det gør I da. Altså, nogle skønne haler, der kører rundt her. Ja, det er det da. Nogle skønne haler. Så har vi alle de dejlige hvalpe omkring os her. Jamen, I er så skønne. Ja, det er I. Og vi øver dem i ro på armen. Så gør vi lige ved at lægge dem sådan her. Og når så de er rolige, så kommer de ned. Ja, det gør I. Ja. Og vi øver dem også i at sitte. Ja. Kan du sitte? Så må man godt hjælpe dem lidt i sitte. Ja, det var godt. Det var godt. Dygtig til det. Kan du også sitte? Dygtig, ha? Dygtig, det var godt. Dygtig, Bella. Det var godt. Er du god til det? Ja, hvor er du god til det? Ja. Kommer du der? Ja. Og de er så søde og tillidsfulde alle sammen. De er bare dejlige. Ja, det er I. De er så dejlige. Vi kan lige prøve at hente mor. Har vi lige fundet mor? Ja. Vi får en tør mælk til hvalpene. Ja. Det er dejligt. De får en tør mælk hos dig. Ja, det kunne de godt. Ja. Du skal også være med. Og efterhånden så er det jo kun dessert, de får. Det er jo ikke de kæmpe store måltider, men nu de er 5 uger. Ja, men det er dejligt. Prøv at komme helt tæt på Tobias med kameraet, så de rigtig kan se. Ja, altså. Er du god til det, Carla? Ja, det er du. Du er sådan en god mor. Det er lidt koldt herude, der, Johannes. Ja. Hvor er du fin. Ja, det er du. Du er sådan en god mor. Ja. Og nogle dejlige, glade hvalpe. Han nyder at få sin dessert. Og de store måltider, de er jo i maden, de får. I hvalpemaden, ja. Der er lidt trængsel om det her, kan man godt se. Ja. Ja. Det er så dejligt. Man kan rigtig høre, hvordan de sluprer. Kan man? Ja, det kan man nemlig. Også herover. Ja. Der er også kamp om pladserne. Ja. Og du er så god, Carla. Ja, du er så god til det. Ja. Sådan en dygtig mor du er. Ja, du er så dygtig til det. Ja. Ja. En smukke pige. Hun er sådan en god mor. Så, nu er det ved at være nok med det mælkeren. Ja, det er det. Ja, så kan man lige følge efter. Ja, kan I det? Kan I følge efter? Ja. Kom så da. Så har hun sådan lige en strøm efter sig der. Ja, hvor blev hun af? Hvor blev hun af, hende mor? Ja. Kommer I? Kommer I der? Kommer I alle hvalpene? Mor kom i hvert fald. Ja, kommer du der? Kommer du der? Hvor kommer lyden fra? Det er jo stadig der, hvor de har lidt svært ved at orientere sig. Og hvor kommer lyden fra? Ja, hvor kom den fra? Den kom derfra. Det var der, den kom. Og lidt så stille, det var godt, du kom. Dygtig til det. Ja, de er her alle sammen. Det er jo ikke så længe siden ørerne blev åbnet. Og der går lige lidt tid, inden de bliver rigtig gode til at bruge dem. Ja, så
Så det bedste indkaldsøvelse, det er sådan helt tæt på, hvor man lige har dem på øjenhøjde. Og det lige kan se en. Ja, det var godt. Ja, du kom også. Det var godt, smukke pige. Ja, Lille. Det hedder du nemlig, ja. Du er så fin. Ja. Jeg kan få dem her. Altså, og der er lidt forskellige forhindringsbaner her. Ja. Altså, er det lidt spændende at klatre på den der? Ja, det er lidt sjovt. Ja. Altså, det var godt. Var det dig, Alba? Det var det da. Det var dig, Alba. Smukke pige. Ja. Altså, der skal snuses, og der skal udforskes. Og det hele er bare en leg. Ja. Det er så spændende. Kan man lige stjæle en tår af mor igen? Ja. Du er da heldig. Du er da en god mor. Ja, du er da en god mor. Altså, er du god til det, Carla? Ja, det var flot. Det var flot. Ja. Så har hun en hel bande til at følge med sig igen. Ja. Og hun er lidt for hurtig. Ja, så I følger bare med mig i stedet for. Ja. Kommer du der? Det var godt. Godt, du fandt lyden. Dygtig Alba. Og det var godt. Ja, men mor kommer igen. Hun kommer igen. Ja, det gør hun. Ja. Uff. Jeg øver os lidt på at sige en lyd. Ja, det gør vi. Det gør vi da. Og det er også okay. Men der er blevet tisset og lavet stort herude. Og det er så fint. En virkelig modig hvalpe, der var glad for agility på den her fine sten. Det var godt, Lille. Det var godt. Du var så modig. Ja, det var du. Ja, du var også god til at komme. Ja, det var du. Ja, skal du også prøve dig op, Max? Ja. Det var tæt på, du kunne. Ja, altså, så er det godt at få lidt varme ind i den gode kasse. Med de her skønne billeder fra en dejlig hundeflok, så vil vi gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med.